Du skal med udgangspunkt i rapporten gøre rede for begrebet procent, hvordan man lægger procent til og trækker procent fra, argumentere for fremkomsten af renteformlen samt forklare, hvordan man beregner indekstal. Ordet procent betyder hundrededel. Procent vil sige, at noget inddeles i hundrededele. Man lægger en procentdel til et tal ved at tage den ønskede procentdel og dividere med 100, og derefter gange med startværdien, altså procentdel divideret med 100 gange startværdien er lig med, hvor meget procentdelen udgør. Nu da vi har, hvor meget procentdelen udgør, lægger vi det resultat til vores startværdi, altså hvor meget procentdelen udgør plus startværdien. Vi har et eksempel her. Bent er i Harald Nyborg og har fundet en hammer, han gerne vil købe. Han kan se, at det koster 35 kroner uden moms. Bent vil gerne udregne, hvor meget hammeren koster med moms. Det gør han således. 25 divideret med 100 gange 35 er lig med 8,75, som er momsen. 35 kroner plus 8,75 er lig med 43,75 kroner. Altså koster hammeren med moms 43,75 kroner. Men hvordan trækker man procent fra? Man trækker en procentdel fra et tal ved først at tage procenttallet og dividere med 100 og gange startværdien for at udregne, hvor stor en del procentdelen udgør. Dette er det første resultat. Derefter tager man startværdien og trækker derefter ens tidligere resultat fra. Og her har vi også et eksempel. Bella er på strøget med sin mor, da hun ser, at man i dag kan spare 44% på undertøj, hvor førprisen var 150 kroner. Bella vil gerne regne frem til, hvor meget hun så skal betale. Det gør hun således. 44 divideret med 100 gange 150 er lig med 36 kroner. Det vil sige, at det er det, hun sparer. 150 minus 36 kroner er lig med 84 kroner. Altså så skal hun betale 84 kroner. Renteformen er lig med K er lig med startkapital, K i ente er lig med kapital efter N terminer, N er lig med antal terminer, R er lig med renteformen, og Kn er lig med K gange 1 plus R i ente. Hvis man indsætter et beløb K på en konto med renteskrivningen hver termin, hvor renten er R gange 100%, ganges indestående med fremskrivningsfaktoren 1 plus R, hver gang der er gået 1 termin. Efter antal n-terminer står beløbet Kn er lig med K gange 1 plus R i ente på kontoen. Og her har vi også et eksempel. Så hvis K er lig med 1000, R er lig med 0,25, N er lig med 6, vil det se således ud. K er lig med 1000 gange 1 gange 0,25 gange 100% i 6, som er lig med 3.814,7 kroner. Altså vil der efter 6 terminer stå 3.814,7 kroner på konto. Indekstallet fås ved at gange procenterne med 100. Et eksempel er, at et fjernsyn koster gennem nogle år følgende. Det kan I se her på denne tabel. Vi vælger 2002 som vores basisår og udregner alle priser som procent af prisen i år 2002, det vil sige af år 2005, eller af 2005 kroner. I år 2001, 2700 divideret med 2500 er lig med 1,06, det vil sige prisen i år 2001 var 108% af prisen i 2002. I år 2003 regner man således ud 2200 divideret med 2500 er lig med 0,88, det vil sige prisen i år 2003 var 88% af prisen i år 2002. Og i år 2004 divideret med 2300 med 2500, som er lig med 0,92, det vil sige prisen i år 2004 var 92% af prisen i år 2002. I skemaet herunder angives oplysninger med indekstal, det vil sige med priserne angivet i procent af prisen for basisåret.